Sluk for lysene. Sluk for højtalerne. Vi skal ud herfra. Hvad? Hvorfor? Publikum er død. Træt lille publikum. Det kan vi godt klare. Hvad er der med melodramaen her? Todd, nej. Se, de er døde. De er som nogle skeletter, er det ikke? Ja, lad os gå. Men hvorfor de er som skeletter? Hvad har vi gjort? Altså, vi havde en masse xylofoner på vores sidste track. Nå ja. Ja, sådan 6-7 stykker. Hvorfor skulle vi også bruge så mange xylofoner? Altså, jeg havde hørt til en masse Tom Waits, ikke? Og han har de der marimbaer. Under your thumb, Rolling Stones. Netop. Det er god lyd. Det er ædelt. Det er hjemsynet. Det er helt undervurderet rockmusik. Vi skulle spørge op til den rigtig store marimba, og jeg kan købe den lille bitte flimsede xylofon. Du har ret. Det skulle vi helt sikkert have gjort, ja. Det her er karma. Hvis vi løber, vil de gå efter os. De skeletter, Mike. De er uforudsigelige.